I Danmark fortæller virksomhedsejerformer, hvordan en juridisk virksomhed er organiseret. Langt de fleste nye virksomheder bliver etableret som enkeltmandsvirksomheder. Hvis en virksomhed bliver grundlagt af to eller flere personer, kan man oprette det, der kaldes et interessentskab, som forkortes IS. Disse ejerformer er kendetegnet ved, at ejerne hæfter personligt for den gæld, der er i virksomheden. Det betyder, at ejerne risikerer at miste hele deres personlige formue, hvis virksomheden går konkurs. Dette skyldes, at virksomhedens formue i den tilfælde vil anses for at være en del af ejernes private formue, og derfor bliver virksomhedens gæld også en del af deres personlige private gæld. Sammenfald og sammenhæng mellem ejernes og virksomhedens økonomi er ikke nødvendigvis særlig god. Nogle virksomheder bliver dog også etableret som kapitalselskaber, ofte fordi ejerne ikke ønsker den personlige hæftelse. Reglerne for kapitalselskaber findes i selskabsloven, loven om aktie- og anpartsselskaber. Ifølge denne lov er aktieselskaber og anpartsselskaber kapitalselskaber, og de skal i denne navn benytte betegnelsen aktieselskab og anpartsselskab, eller forkortelserne, som man ser efter virksomhedsnavn, AS eller APS. Det fremgår også, at kapitalselskaber skal have en selskabsstal på mindst 400.000 for aktieselskaber og 40.000 for anpartsselskaber. Et kapitalselskab er en ejerform, hvor ejerne ikke hæfter personligt for virksomhedens gæld. Virksomheden udgør derfor en selvstændig juridisk enhed. Ejere i et kapitalselskab anses for kapitalejere. Der findes to former for kapitalselskaber, anpartsselskab og et aktieselskab. Et anpartsselskab er en ejerform, hvor kapitalejere kaldes anpartsejere. Et aktieselskab er en ejerform, hvor kapitalejerne kaldes aktionærer.